Når vi har givet jer noget appetitstimulerende med hjem til jeres kat, åbner I pakningen bedst muligt ved at trykke de her plastikvinger ind samtidig og trækker i den her lille plastikdut. Det kan være lidt svært. Så får I sådan en lille tube ud her. Man skal huske at bruge handsker, inden man påfører. Og på siden af pakningen er der en hvid streg, som indikerer, hvor meget I skal bruge i hvert øre. Man kan med fordel lige holde sin tommelfinger her og køre stregen hele vejen hen. Sådan. Man påfører det appetitstimulerende middel skiftevis i hvert øre dagligt. Det vil sige, hvis jeg starter med venstre øre i dag, så er det højre i morgen. Og påføres lidt ind i øret her.